and get it. Hey kat, Hej Danne. og har du bemærket, at de har skiftet farve? Oh yeah. Det er blevet til rødt og ikke brunt længere. Nå, Jeg tror, det er blevet til lyserødt. Det vil da passe bedre. lyserødt op. Jeg tror faktisk, det er. Det, er godt, det ser godt nok ikke lyserødt ud. Kan I se forskel for den her farve og den her farve? Nej. Ikke rigtig, ved jeg. Okay. Velkommen Hey, hvad er det her? Hey, hvad er det her? Velkommen til en endnu episode af... Det tror... Nej. Jeg Diverse. tør ikke trykke på den der. Det gør jeg heller ikke. Okay, this is the freebie room. Det er ligesom etteren. Der kan du tage én gratis, og så lukker rummet. Du skal ikke tage nogen, okay? Du må ikke tage noget derfra. Du må ikke tage noget. Gå. Okay, det den gør, det er ligesom i etteren. Der kan du tage en af dem, og så lukker rummet. Og så kan man farve. Altså, du får en gratis. Ja. Uld af dem her, hvis den er for svær. Jamen, hvor er uldet, man kan tage fra? Jamen, du kan tage de her farver. Jeg tror, Hvor får du uldet henne? Jeg tror bare, du får det, når du tager farven. Men nu skal vi op og klare en til. Hvad for en er du Hvad frisket til lige nu? Lidt kort en. Jeg trænger til noget gult. Gult. Noget gult. Så må det være Rena. Urina. Urina. Ja, det er sådan. Skal vi prøve Jeg ved den? ikke, om du forstod det, men ja. Skal vi prøve den? Ja. Du har for æren af at trykke. Okay. Så bliver den gul. Ja, det er fancy. Kom ind i den, mand. Nå, jeg skal også ind. All player must be inside teleporter to visit. What? Jeg røg igennem. Hvad? Jeg røg igennem. Nå. Okay, sådan der. Shit, det Hvad sker der? Det Vi kan ikke komme ud. Lad det lige Okay. lidt sådan der. Skal vi lige... Nå ja, der står her også. Kan du læse den, det? Okay. Arena breaks, og så er der alt muligt. Ja, okay, vi skal dræbe alle mobbuerne her. Og når vi har åbnet buerne her, eller det forstår jeg ikke. Nå. Hvor nice. Okay, currently every kills. Okay, så hver gang vi dræber et eller andet, så får vi en diamond, som vi kan crafte, trade eller gøre sådan nogle ting med. Få en anved og sådan noget. Og det her. Og så får vi... Ja, så får vi de der diamonds, som så kommer på en beacon. Jeg ved ikke, hvor den er. Det tror du, vores hoveder er her? Det tror jeg ikke. De har vel bare brugt nogle tilfældige eller sådan noget. Jeg kan sige, der er ret mange hoveder. Det er lidt ubehageligt. Hey! Nå! Vent lige lidt! Kasper, prøv lige at komme. Prøv lige at komme tilbage. Jeg kommer tilbage over at klappen der. Her er sværhedsgrader. Vi tager hard. Vi er hardcore. Vi tager hard? Ja. Okay, vi kører hard. Hey, Okay. Nå, det var det her, de mente. Her er der mobs. Hvor er du henne? Herinde, hvis du kommer ud. Nå. Okay, vi skal starte med lidt ind. Vi får vist, og efter hvad jeg har læst, så kommer der en diamond på den her beacon, eller en eller anden beacon, jeg tror det er den der. Så hver gang vi dræber et eller andet. Hvad fanden skal vi Og starte så når vi har åbnet bur, så kan det ikke lukkes igen. Okay, det lyder farligt. Okay, hvad fanden starter vi med? Jeg ved, at hvis man har en Resistance 2 beacon og fuld diamond armor, som vi kan jo få af diamonds, så kan Silverfishes ikke skade en. Så det skal vi måske vente med. Okay. Skal vi prøve at tage... Skal vi prøve bare at tage normale spiders? Det kan vi godt. Og vi kan ikke lukke dem igen. 3, 2, 1. Så står der den er åben. Okay. Så vi skal dræbe 15. Nej. Men jeg tror godt, vi skal fortsætte med at dræbe. Bare sådan. Okay, jeg har ikke læst det hele om det. Jeg har snart dræbt en. Fuck, det har mange. Hvor meget liv har han? Men jeg skal lige læse lidt. Okay, jeg har en nu. Kasper, jeg læser lige lidt. Hey, der er diamond derinde. Okay, ja, Kasper, vi går efter 2 diamonds til at starte. Jeg læser lige lidt videre, okay? Ja, ud der. Når 15 er dræbt, ja, det har jeg. Jeg har en her. Nå, okay. Så når vi har dræbt 15 af dem, så skal vi placere en diamond. Så skal vi lægge en diamond blok i hopperen, der så kommer her for at lukke buret. Men jeg tror godt, vi kan lade være med at lukke det. Det er åbent, please. Nå, undskyld.
Jeg har nemlig 3 diamonds, jeg skal op og lave diamonds svær. Okay. Jeg har Og faktisk... så hver gang vi har klaret en, så kommer der en gas, som vi skal klare. Og den giver så 5 levels til alle. Det lyder spændende. Ja, og hvis man dør, så mister man alle diamonds og diamond blocks fra vores inventory, så måske skal vi lægge det i den her kiste. Okay, men jeg går lige ud og hurtigt skaffer nogle diamonds til, så du også lige kan få diamonds. Okay, og så hunger det sådan. Ja, fordi jeg har... Du har lavet diamonds svær. Ja, jeg havde lige nok diamonds. Hvor gjorde du det? Der er ikke nogen... Hvor hopperen? Hvor sagde du hopperen? Nå, vi skal... Skulle vi have dræbt 15 først? Ja, en skal have dræbt 15. Okay, du kører ind og laver diamondsvær nu. Hvis du er lidt grådig med diamanterne. Diamondsvær? Ja, jeg er nået. Det er dig, du kan gå ind. Jeg er ikke gået. Og vi bliver enige om, hvad vi køber, ikke? Og sådan det samme. Okay, de skal stadig på 2 slag. Det er faktisk ja, let, det her. Det er let. Jeg håber, det var svært. Sådan der, jeg har allerede nu. Kæmpe, det er lige min ting. Ja, jeg kan se hopperen. Ja, okay, så skal vi lave jeg skal ind og have diamonds. Nå ja, man får XP at trade med villagers. Sejt. Ja, jeg så, kan også se, jeg har fået nu. Så vi kan faktisk sådan få XP. Okay, jeg har 8 diamonds. Ja, du skal lige ind og dræbe en til diamond. Du skal lige dræbe en til. Sådan der, nu har vi 9. Jeg har 9 på mig. Du kan går du op og crafter, jeg holder så æderkopper. Nej. Okay, jeg har smidt dem ud. Så jeg dør nu. Super. Du har smidt diamonds? Ja, jeg smidt diamonds. Jeg går ind og henter dem. Jeg dør også, men jeg har diamonds på mig. Vent lidt. Beskyt mig. Ja. Diamonds, der ligger i kisten. For nu, jeg tænker, vi lægger alle diamonds i kisten. Jeg har sådan et liv tilbage. Nej, men jeg har 9. Jeg går lige op og laver en diamond block. Så vil lige... Okay. Jeg dør lige om lidt. Jeg kan lige så godt lige dræbe nu. Hvad slort. Okay, så det er ret nice. Vi skal altså... ja! Vi kan få uendelig diamonds til de der silverfishes, hvis vi har fuld diamond armor. Men hvordan får vi åbnet beacon? Nej, det kan man godt derinde. Der er nogle diamonds inde på midten, der lige kan hente en gang her. Hvor fint. Først. Okay, der er 11 diamonds her. Har du smidt diamondblokken i hånden? Nej, du skal bare blive 5 sekunder. Okay, så skal jeg. Dræb. Du slog mig. Kan vi ikke slå PvP fra? Ja, sådan der. Hvor nice. Super, okay, jeg har... Ja, nu kommer gassen. Kan vi få burepil der? Sådan? Gas. Fuck, jeg kommer til at dø hernede nu. Jeg kunne lige nå lægge diamonds i chesten. Ja. Vi skal hen og se, om man kan købe burepil. Det var nice. Eller string. Ja, det skal vi have. Det skal vi sgu have. Hvis der er det. Det er ret nice, det der med, at man kan trade med villager. Kan vi ikke bare komme til rampen en gang? Kan du ikke bare skyde eller sådan noget? Skyde til Kasper, jeg går op og ser, om man kan få et eller andet, der kan skyde ned. Okay. Man kan få sticks, og man kan få strings. Okay, så har du diamonds til at lave 2 buer? Ja. Med nogle pile? Den kan ikke engang skyde på os, altså. Kan man overhovedet købe pile? Ja, det kan man godt. Okay, 1 diamond for 5, det er faktisk godt. Den gider ikke engang skyde. Okay, vi kan købe 15 pile. Er der en bug med den her? Er der ikke en bug med det lort, altså? Det pisser mig af, altså. Syg potten. Fuldstændig syg potten. Og jeg kan se dig. Nu kommer der buer. Hey, gassen er over dig, det. Du kan sikkert se den. Det er en ret nice lede, det her med, at man sådan kan gå op og trade og sådan. Okay, nu kommer der bue. Nu owner vi den. Okay, jeg kan ramme den næsten. Kasper, ja. Bue. Jeg tror også, at der er mob briefing fra, ikke? Men det er sådan noget med, at de godt kan... Nej, se. Jeg kommer. Jeg vil gerne lige klare den her del. Du må ikke skyde med bue. Jeg vil gerne lige klare du får bare lige en bue. Nej, jeg dræbte den. Godt. Sidst får 5 levels hver. Sejt, fedt. Ja. Okay. Nå, vi får altså også en der. Havde du en bue til mig? Ja, jeg har... Nej, jeg har ikke kastet den til dig. Jeg tror også, det er sammen. Det er fine. Har vi flere diamonds? Ja, vi har 5. Okay, jeg tænker, vi lige klarer en ny ting. Ej, det kan være, at du kan lige lave nogle flere pile måske af dem. Nå ja, skal jeg få dem alle sammen? Ja, okay, og så vi bruger kun pile på gassen. Skal vi ikke sige det? Ja, altså måske også de andre, når vi får lidt flere. Ja, når vi laver den der silverfish. Hvad for en skal vi tage nu? Okay, hvor mange piler har du? 8. Okay, så får du 12. Nej. Jeg fejler. Skal vi prøve cave spiders? Det kan vi godt. Jeg har tændt den nu. Okay, nej Kasper, her, pil. Ja, men det virker. Du skal gerne have 20 hver. Ja. Jeg åbner nu, det er cave spiders nu. Okay. Hvordan han? Nej, på hard er det så ikke et eller andet med, at de kan forgifte en? Jo, det gør de lige meget hvor. Det gør de hele tiden. Okay, vi dræber ham på et slag. Nice.
Nej, det kan vi ikke. Jo, jeg dræber på et slag. Okay, de er faktisk ikke så svære end det. Vi skal jo bare lade være med at have diamonds boost. Men spawner så må den hele Okay, vi går væk. Vi går lidt væk, så vi kan få dejligt mange diamonds. Ja, okay, du skal ikke hælde diamanterne, før vi har åbnet dem, tænker jeg. Jeg døde, men det er jo sådan lige meget. Okay, nu kan vi Jeg døde også. æble den. Jeg kan ikke komme ud. Nej, vi behøver ikke disable den. Det er en god farm lige nu. Det er en god farm. Er det det? Nå ja, okay. Det er jo godt. Nogle gange dræber man på et slag, og nogle gange dræber man den på. Okay, jeg har 18 på mig. Det der er farligt, fordi at du skal ikke hente. Nu skal jeg holde cashbåndene. Prøv at stå dem ud i vandet, eller ud i lavaen. Ud i vandet? I vandet. Jeg prøver at holde den her inde i det her rum. Løb op hurtigt. Okay, jeg går op og laver en diamond block. Hurtigt overlev. Kasper, du har bare overlevet. Læg det i kisten. Ja, jeg har. Det kan vi ikke. Jo. Ja, det er da en okay farm. Nå, men hvad skal du så lave i dag, Kasper? Jeg skal ud og shoppe bukser efter det her afsnit. Det lyder dejligt. Nå, men det kommer det. Jeg har en hjelm til dig og nogle pile. Det lyder dejligt. Nej, du skal ikke købe flere pile, vi har nok. Nej, men det vil jeg også skal. Det her. Det. Ja, det ramte den med den der. Ja. Det her. Jeg kan ikke komme ud. Jo, det kan du godt. Derude i. Tak. Ja. Det er dejligt. Super, okay. Jeg går ind og smider diamondblokken. Okay. Jeg prøver at åbne de her spiders. Det kommer til at tage. Hvad er lidt irriterende for at komme smide det her. Okay. Hvad sker der, hvis jeg smider min bog derind? Det skal jeg lige prøve, Kasper. Du må ikke smide. Nej, jeg har forkert. Okay, du skal ikke samle den op. Nej, jeg har heller ikke samlet den op. Godt. Det gør jeg heller. Jeg samler den heller ikke. Jeg prøver at lave en her, ja. Nej, jeg går ud og samler den op. Jeg får dem til at følge efter mig. Okay, jeg har i hvert fald fået mange af dem til det. Jeg døde. Pas på. Jeg har den her. Ja, sådan der. Godt. Så har jeg gjort. Godt. Hvor mange diamonds har vi inde på midten nu? Gas. Vi har 22 diamonds, det er dejligt. Vi laver noget mere armor. Vi kan lave en chestplate hver nu. Jeg laver en chestplate til dig, ikke det? Ja, tak. Sådan der. Men hvad kan vi egentlig bruge vores level til? Hvad? Hvad kan vi bruge vores level? Der er også en enchanting table her, og man kan også købe lapis. Nå, er det rigtigt? Ja. Men hvis jeg kun 3 lidt. Hvorfor dør han hele tiden? Okay, jeg har 6 her. Jeg har 6 diamond til over, så vi kan godt gemme den lidt. Oh yeah. Der. Vi skal have fuld diamond armor, og så laver vi den der silverfish ting. Nå, vi skal også have den. Sådan der. Okay, vi skal også lige åbne gassen, ikke? Det har jeg gjort. Det kan jeg godt se med livet. Nå. Hvad trænger vi til? Nå, vi skal også lave en pickaxe, ikke? Skal vi ikke tage Guardians? Guardians er jo, jeg fik en pickaxe. Guardians, det er jo det nye 1,8 Er du sikker på, at vi kan slå dem allerede? De har sådan noget laser og sådan noget, så det er måske sådan. Skal vi prøve? Nej. Jo, jeg prøver det. Jeg har slået den til. Okay. De er mega svære. Men du har diamonds i kisten, ikke? Jo, jeg har ikke nogen. Vi går bare amok derinde, det er lige meget at dø. Ja. Fuck, det er svært skade. Jeg skader ingenting. Fuck, man får også meget skade af dem. Hvorfor tog vi også det samme? Det er godt, man ikke mister levels. Vi kan ikke lukke den. Det er godt, vi ikke mister levelsene. Ja. Mand, nu har jeg ikke nok besked. Nå, okay. Fuck, de skader meget egentlig. Hvor meget skade skal du lige have? De små, der er vist nu. Nej, det er der ikke. Ja, jeg dræbte en. Jeg har også dræbt et par stykker. Vi har ikke dræbt så mange. Det er kun en af os, der skal dræbe dem alle. Jeg tænker, de kan en skal dræbe 15. Sikker på, at det ikke er begge to sammen? Jamen, det er det vist ikke. Det står der. Eller vælg lidt, det kan faktisk. Jeg ved aldrig. Nå. Nej, men jeg synes bare, at det... Nej, ja, men jeg prøver fordi at dræbe nogle her. Nå, okay, jeg har de samme størrelse. Okay, vi har ikke dræbt 15 endnu. Nej, det ser ud som, du har dræbt lidt flere, end jeg har. Sådan en lille smule. Må jeg hellere vende om på? Altså, det gør jo ikke, når vi dør. Nej. Vi er også på hard, så... Det er bare sjovt. Så får man endnu mere udfordring. Ja. Vi skal i hvert fald... Altså... vand, de skyder laser på dig, så skader ja, ned i vandet, ja. Sådan her.
Det er ikke vand. Nej, ned i lavaen. Når folk siger lava-vandfald, det kan de vil nok overleve det bedre. Ja, nu kan vi disable den. Godt, vi skal have en, der... Okay, jeg går op. Jeg går ind og henter lavaen, hvis du distraherer dem. Du distraherer dem. Distraherer dem. Du er nødt til at hente lavaerne. Distraherer dem. Ja. Smut med dig. Du Guardian. Gå efter mig i stedet. Nej. Jeg har ikke fået noget skade. Jeg tager den der. Ja, der var 17 inde på midten, så det er super. Smut med dig. Går du op og crafter en diamond clock? Ja, og jeg har også lavet diamond boots nu. Godt. Jeg har en diamond til dig. D, hurtigt, kom. Fedt. Jeg var du. Skal jeg kaste? Nå! Kom, D, hurtigt. Her. Sko. Dejligt. Super. Så smutter vi ind. Okay, jeg kan bare gas og gå ind og smider den, ikke? Og så nej, husk nu, du mister diamondlokken, hvis du dør. Ja, jeg har gjort det nu. Ja! Yeah. Okay, det var et af de svære. Nu kommer gassen. Jeg spørger, du ikke dør. Jeg klarer den. Ja. Okay. Jeg skal lige level 30, så... Hvad mangler vi så? Upgrade, det går svært. Har vi nok diamonds? Vent lidt. Har du nok... Hvor mange diamonds? Nej, vi skal også have beacon. Hvordan får vi... Vi har ikke nok diamonds. Vi har vi skal have 3 diamond blocks. Vi har ikke nok diamonds nu. Okay, så jeg synes i hvert fald ikke... Vi skal have en, vi kan farme lidt. Hvad for en kan vi farme? Ja, det er silverfish, man kan farme. Ja, vi har ikke fuld diamond armor endnu. Vi har ikke fuld diamond. Skal vi prøve witches? Skal vi tage witches? Okay, de skader jo hinanden. Okay, det bliver okay, vi får dem til at kaste en poison potion. Ej, vi slår dem bare. Vi kan næsten slå dem på et slag. Okay. De er meget... Det kan godt være, vi dør. Nej, det kan godt være, vi dør. Men... Husk nu, gå efter en speciel. Fordi de har vist reaching potions, tror jeg. Ser det i hvert fald ud som. Jeg er død. Okay, det er svært det. Jeg var lige ved at trykke tegn. Vi får hurtigt diamondsten. Det er det. Så hurtigt diamonds. Jeg tror ikke, de er så gode at farme. Nå. Og så er vi snart skulle stoppe det afsnit her. Så jeg ved ikke, hvor langt det er blevet. Jamen, vi har sådan... Altså, vi har ikke klippet i det, og vi begyndte sådan cirka halv. Ja, så tager vi lige til 10 minutter til. Vi kan lige tage witches, og så måske sådan... Vi kan prøve at se, om vi kan nå at klare det hele. Det kan vi nok ikke. Det går sikkert meget hurtigere, når man når lidt længere op. Sådan, når vi er... vi kan jo også chance det hele. Jeg kommer til at slå dig, tror jeg. Sorry. Ja, vi kan disable den. Skal vi det? Jeg kan lige gå ind og... Henter du til dig, Mathias? Jeg får dem til at skade igen. Nej, vi skal lige have lidt flere. Kasper. Hvad er der? Du kommer til at... Sorry, undskyld. Det er fint. Helt død os selv. Nå, jeg går ind og henter nogle diamonds, så kan du bare slå videre. Nå, men de kæmper mod hinanden, så prøver jeg sådan at skade dem lidt. Okay, jeg holder dem inde. Okay, der var 32 diamonds inde på midten, den. Oh yeah. Okay, men skynd dig lidt, fordi lige nu kæmper de mod hinanden. Jeg ser det ikke sjovt ud. Prøv lige at skide lidt. Det er med dig. Jeg går efter sådan en. Der skal lige lydeffekter på. Okay, skade ham der. Sådan der. Så kast en elixir på ham. Ja, godt, tak. Så nu kommer jeg ned det, så kan vi lige sætte den her. Der. Okay, de skader bare hinanden. Jeg har fuld diamond armor over det her. Hvor er du henne, Kasper? Jeg her, det. Her. Okay. Må jeg få et par bukser? Mange tak. Se, de skader hinanden mest. Ja, der. Dejligt. Hvorfor fik jeg også det? Kan vi godt nå en enkelt? Ja, vi kan godt nå meget mere. Vi kan godt lige prøve at se, om vi kan nå at klare det her stykke i dag. Nå ja. Okay, man får 5 levels, så vi faktisk kan chance 2 gange næste gang. Vent lige lidt. Jeg prøver lige at gå op og se, om der er noget, vi kan købe. Hvor meget level har du? 28, det burde du også have. Nej, jeg har 22. Okay, for 3 diamond blocks kan vi få vores beacon. Jeg vil også have levels. Snyd, du har 28. Det handler om at trade med villagerne. Men jeg har lige lavet et par diamond blocks, vi kan bruge. Hvad med blazes? De er sådan de er dårligere fra, eller creepers. De må være mega svære. De eksploderer hinanden, og det tæller jo ikke som et kendes i 1,7. Skal vi? Ja, hvad? Skal vi tage en blaze? Nej, en creeper. Eller hvad? Hvad tager vi? Jeg får ikke noget XP af trade med villagers. Det burde du gøre.
Du skal ikke bare købe pinden eller noget. Nej, jeg har købt arrow, du kan få noget af, og så har jeg købt lapis til enchant. Du skal bare lige købe et eller andet for at få XP. Ja, jeg fik ikke engang 1. Jamen husk nu at gemme det. Okay, det, men her. Okay, hvor mange pile har du? Jeg har 20. Okay, så får du lige dem her. Var det 2 pile? Nå, okay, 14. Nå, skal vi åbne for... Jeg har meget lidt liv. Jeg har kun... jeg har 1,5 liv lige nu. Nej, men vi kan også have imens, hvad vi skal åbne. Skal jeg ikke bare dræbe dig? Nej, Diamonds på dig? Hvad? Nej, jeg har ikke nogen diamonds mere. Jeg vil dræbe dig! Jeg har en diamonds. Jeg har en diamonds D. Nej. Det var kun en diamond D. Okay, hvad for en tager vi? Zombies? Jamen, de går farm jo. Hvad med magtvær? Eller creepers? Nej, vi har faktisk nok til silverfish nu. Vi tager silverfish. Nej, vi skal have resistance 2. Vi skal have resistance. Så er det allerbedst. Så kan de slet ikke skade en. Jeg har prøvet. Så prøver vi... så tager vi... Okay, skal vi tage zombies? Jeg ved ikke, om de kan det på hard. Skal vi tage zombies? Ja, skeletons. Zombies, okay. Ja, vi tager. De er bare gode farme, så dem skal vi nok ikke lukke før om langt. Der kommer fuck, der kommer mange. Okay, vi står bare begge... Vi prøver at holde dem vi står begge to herinde, og så bare skader. Vi kan farme rigtig godt dem her. Fuck. Nej, man kan ikke få det samme. Skade. Får man ikke XP af dem? Dem her, får man ikke XP? Fordi der er ikke mob loot til. Okay, Kasper, jeg prøver at samle dem. Vi går herhen! Skudda. Okay, Kasper, jeg går herhen, okay? Se, så hopper den... De hopper ned i lava, hvor er de dumme. Så kan jeg bare stå og slå dem ned i lavaen. De skubber selv sig ned i lava, jeg tror det. Hvad? De skubber sig selv ned i lava. Nej, de skubber nok hinanden ned. Hvor mange diamonds har du på dig, det? Mig? Jeg har ikke så mange. Jeg har 19. Nej, hvis en zombie rammer dig, mens der er ild i den, nogle gange, tror jeg, hvis så den kan sætte ild i, så jo med mig. Det er bare faldet David. Jeg skulle lige nå at lægge diamonds. 100 kills, det er sådan noget. Hvad? Jeg har 100 kills. 102. Men det larmer, jeg slår lige lidt ned for... Jeg slår dem ned i lava her. Jeg skal skruer lige lidt ned for dem. Hostile 10%. Dejligt. Nå. Nej, den skubber mig ned i lava. Jeg overlevede. Yeah. Du overlever, håber jeg. Yeah. Okay, nu har jeg kastet diamonds ned på peakeren. Det kan godt være, jeg kan overleve. Ja, jeg dør. Måske. Farvel unge verden. Der var så meget, jeg ikke noget at se. Så dræber du! Det er anden gang. Vi skulle sætte sådan en kill count. Den der gang var det faktisk med vilje lidt. Nej, det var kun for at få diamondsene her. Okay, vi har 48 diamonds nu. Det er ikke noget i kisten. Ja, det har jeg også gjort. Der er mange hen. Jeg går ind på midten. Det er faktisk ret godt. Så vi skal bare passe lidt på. Godt til at farme. Okay, det er faktisk ret god at farme dem. Så bliver jeg skubbet ned igen. Fuck, man, der er mange. Vi får, man kan bruge helt diamond swap på det her. Ja, vi får bare diamond til. Jeg tror snart, vi skal stoppe episoden. Hvad? Jeg tror snart, vi skal stoppe episoden. Skal vi lige tage den her? Skal vi lige hurtigt dræbe alle dem her? De får bedre i lavaen her, der er ret mange lige nu. Nej, det er godt at farme, vi skal lige farme dem færdig. Okay. Nej, det er 3 diamond blocks. 4 minutter tilbage, 4 minutter tilbage. Okay, det er 3 diamond blocks for at få en beacon, ikke? Kasper, det er 3 diamond blocks for at få en beacon. Og vi har fuld diamond armor. Ja, vi har også 3. 28 diamonds, så kan vi blive OP. Det har vi også, Så kan du godt lukke den, fordi vi kan få en. Det behøver vi jo ikke, det er dejligt det her, vi er dejligt farm. Nej, hvor mange diamonds har du inde på midten lige nu? 42, så du skal lige lukke. Vil du ikke nok lige lukke? Nej, lige om lidt, jeg kan ikke lukke, der er så mange zombies. Okay, det er ikke så. Kom op her og dræb dem, og læg dem ind i kisten, så har vi jeg kaster diamonds, når jeg hopper ned i lava. Det er smartest. Nej, jeg har fanget de ånd. Nej, jeg dør måske. Nej, det gør jeg ikke. Fuck, der er meget. Nej, diamondsen, de spawner efter 5 minutter. Ja, det er snart. Hvad? Gør de? Der er også en mini-zombie. Ja, hvad mindre vi... det ser fedt ud, at det zombies bare jagter. Okay, jeg smider diamondblokken i. Vi skal lige dræbe. Hvorfor har du lavet det er sjovt at dræbe den. Kom så. Hvorfor? Kasper? Der er zombies heroppe, der dræber villageren. Er der? Ja! Ej, det så sjovt ud. Fuck! Nej, det! Hjælp! Diamonds på dig? Hjælp! Er der diamonds på dig?
Nej. Så gider jeg ikke hjælpe dig. Jeg døde. Prøv at gå ud og se den. Men Kasper, hold herren her. Prøv at gå ud og se dem hen. Wow. Holder du dem hen? Prøver. Jeg blev totalt fanget Hvor sidst. kommer de fra? Hvor kommer I fra? Den der har vi taget. Hvor er de henne? Den anden side. Jeg Og der, oh my god. Jeg har lige overhældet dig i kædesten. Wow. Ej, det er jeg slipper. Okay, vi er nødt til at lukke det her. Kasper, jeg giver dig lige på zombies. Jeg løb lige igennem. Problemet er jo mere vi trækker tid nu, desto større bliver herren. Jeg lukker. Kan du? Jeg kan prøve. Ja! Godt ramt. Der er der en mini-zombie tilbage. Den er og en på kyllingen. Ej, den er rød på kylling. Ej, hvor vildt. Og village zombie. Hvor irriterende den er. Okay, jeg har pænt mange diamonds. Hvor mange? Halvanden stack. Gast. Mut med dig. Dø nu. Ja. Tak. Jeg er 28 level nu. Ej, nej, prøv at lade dem være. Ej, hvor er det vildt. Det er fail. Du skulle have ladet kyllingen blive, det var sjovt. Okay, nu kan vi jo faktisk unlocke en beacon, og så kan vi blive OP med silverfishes. Men nu skal du gå. Okay, nej, jeg skal lige se, hvor mange diamonds vi har. Det er jo diamonds. Hvor mange diamonds er det? Fedt, dejligt. Du skal ikke se dem. Hvor meget har du på dig? Jeg unlocker beacon. Kan man købe den eller sådan noget? Okay, jeg mistede beacon. Nej, den er her. Nå, ej, nice. Okay, jeg er level 33. Hvad skal jeg enchant? Det må du selv bestemme. Jeg er level 28. Jeg kan enchant 2 gange. Jeg må lige vente en omgang. Okay, jeg vil gerne have et godt sværd. Så jeg enchanter et sværd. Smite 4. Skal jeg tage den, eller skal jeg enchant boon først, så den får en ny? Jeg ser lige, hvad boon har. Men, Flame 1. Okay, det kunne være heller enchant hurtigt, fordi vi skal... Har du lavet? Nej, jeg skal smite. Jeg skal smite. Prøv. Knockback 2 smite. Det er godt nok dårligt. Nå. Den her fik power 4 kun, men det er sådan okay. Okay, nå. Men vi siger bye bye. Vi siger ses. Ikke bye bye, det er sådan noget. Farvel Kanne. Eller farvel Danne. Farvel Kanne. Farvel Danne. Og vi ses i næste afsnit. Vent lige lidt. Vi skal lige ned og få resistance, Kasper. Det synes jeg. Okay, det kan vi godt lide nu. Det kan vi godt lide. Okay, så nu burde det være sådan, at vi er udødelige over for silverfish. Får du resistance? Det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg. Jo, det gør jeg. Men hvorfor vil vi ikke region? Hvorfor har vi men det behøver vi vist ikke engang, fordi de kan ikke det lægger lige der. Nå, men skal jeg åbne for silverfishes? Nej, vi er nødt til at stoppe nu. Nå, venter vi til næste gang? Det gør vi. Vi ses, Kanne. Nej, vi ses, Danne. Vi ses, Danne. Ses. Kan. Ses. Ses, Kanne. All that's left is a window to my soul. Come and get it.